Det er svampe og kød. Ja, god til sådan en ostesovs. Den får I. Vi prøver at gætte, hvad det er. Og så kan I smage det, og så forklare det. Ja, bare gå i. Gå til. Chocobo-kupari라고 생각할 수 있는 사람 없을걸요? Det tror jeg ikke. Mere opvask. Jamen, de har virkelig, de har flere timer af mig, der fucker rundt med spis. Det kan jeg ikke have i munden. Ej, 궁금하다. 뭐라고 평가할까? Han tager i hele stykket. Det kan ikke have i munden. Han tager bare det hele. Åh, det gik lige. Ej, ind med det. Kan I lide det? I bliver bare nævnt. Hvad er det? Det er mega meget anderledes. Meget anderledes. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig er det det. Selvfølgelig er det det, ikke? Fuldstændig. Kan I lide det? Ja. Hvad er det, tror I? Man gætter stadig på, det er. Man gætter stadig på, det er. Grisefødder. Og du kan se her, der er tæerne. Der er grisetåen. Og du kan se her, der er tæerne. Der er grisetåen. Det er masser på her, hvor du tager. Pjotjong. Jeg synes, mor har grædet det, ikke? Mor har grædet, ja. Det er bare sådan... Faktisk præcis det samme. Bare... Bare omvendt, ja. Tukker man må røre på Danmark-køkkerne? Nej, fordi der er hankukkante parer jo. Tænker jo. Køj, der er hankukkante, der er bunne jo. 근데 신기하는 것은 여기 좀 비싼 거고요. 근데 덴마크 우리는 이거는 다른 나라한테 팔아요. 야, 이게 맛을 보면 이게 이렇게 기가 막히거든. Altså, som jeg sagde før, mange præmisser. Så er det dejligt, der giver hele kilo. Så det skal jeg ikke mere fra den 1. januar. Men altså, det er bare med, vi gør jo grin med grisefødder jo. Men jeg tror, det er sådan noget, det er sådan, vores bedste forældre spiste. Ja. Jeg ved, mine bedsteforældre i Jylland spiste. Grisefødder og grisetær. Ikke engang. Men man spiser jo grisetær i Danmark. Ja, men det er faktisk det er svært til grisetær. Men grisetær er jo vildt, okay. Der man sidder og tykker på tåen også. Ja, det er altså hernede, så det kan I komme til at... Fedt, mand. Men jeg tænker, I kan prøve at dyppe det i noget sovs eller sådan noget. Men vil jeg sige, det smager okay? Det smager okay. Ja, ja, klart, ja. Men hvis jeg havde sagt til, at vi skulle spise grisefødder, hvad havde jeg sagt? Ja, jeg sagt. Grisefødder. Men jeg skal sige, jeg tror faktisk også, foden ligger hernede under. Nice. Jeg tror, at det er sådan, at vi spiser os ned til. Vi skal bare lige grave sig ned til den. Ja. Ja, jeg kan se noget her. Men igen, når så det sidste år, så skal du bare punge ud. Nå, no. Nogle gange er det tæt på, at det er sådan en sådan en sådan en sådan en. Så har jeg nogle fan nu? Nej, jeg tror ikke. Det er ikke rigtigt. Der er ikke nogen, der kan mærke til en knæve på fanden. Hvad skal der? Bjørn får jeg af. Det? Er det ikke den ældste, der får lov til det? Det ved jeg egentlig. Det er bare den, der har lyst til det. Og sammen sejrer de sammen. Ja, det er roligt. Så tog jeg fejl. Det er den ældste, der får æren. Ja. Gennip, du tager mig. Gennip, du tager mig. Hvad er det, du tager mig? Hvad er det, du tager mig? Selv hvis der er et år imellem jer. Ellers som ikke bliver talt høfligt til at entre. Ja, I er begge to 93, ikke? Når du først er, når du når.